Jambo! Han er fra Afrika. Det er Jambo Habari. Fail. Oh my god. Oh my god. Hvor er det det bedste der. Oh my god. Hvad? Hallo. Wow. Meget specielt. What the hell is that? Gang klokken 5. Det ligner solen går direkte ned. Sådan i... Jeg ved ikke. Hvad sker der? What the hell is it? Det er helt mærkeligt. Mærkeligt solnedgang. Oh my god, så er der sådan lige en fugl, der flyver forbi. Det så godt nok godt ud. Det så godt ud. Jeg skal lige vise dig det. Sandalerne. Spil. Er kommet til, det er Saudi-Arabien. Og de her både, de er primært ejet af folk, som er nabo, og han får en del af Erdogan. Det var i det herrens år 341 før Kristi fødsel. Og da Naxinabo han kom til magten, der byggede han også videre på det her Karnak-tempel. Og det er ud fra den, jeg fortalte jer, at det eneste, det er det ældste, som er ellers udbygget længere og længere tid, der er gået i det. Vi giver ham mad. Hvor blev den af? Nu kommer den der krave og angriber den. Den er over i alle deres ting. Den følger efter den. Jeg tror, det er fordi, de har kommet til at give den noget mad. Så vil den bare have mere. Chips. Cute. Den går sådan helt. Jeg ved ikke. Ej, hvor er den cute. Jeg skal nok filme det. Hvor er det smukt. Vi møder. Så er der lige 3 pladser tilbage.
Okay. Halleluja. Eller er det sådan noget måtteværk? Det kan godt ligne sådan nogle måtter. Det er sådan noget måtte. Eller sådan noget fake græs, tror jeg. Se, her er der også sådan... Herovre er der en vandrutsjebane. Nej, hvad hedder det? Vandrutsje. Det hedder det bare. Ja, det hedder. Den ser her skummel ud, når det er mørkt. Ja. Hernede ser det skummel ud. Skal vi gå lidt ned? Og jeg tror der var sådan en hul. Altså sådan en ekstra hul. Nå, det er bare sådan bare... Eller hvis der var en slange hernede. Nej, det er det ikke. Det er jo bare sådan en bar, er det ikke? Jo, det tror jeg. Sådan et eller andet. Vandet ser her godt ud. Ja. Skal vi se, om det er varmt. Det er varmt. Skal jeg ikke falde i med kameraet? Men jeg hele? forstår ikke, hvorfor det ikke er dybere nu, når der er rutsjebane. Det der, det er køligt. Nå, okay. Ja, det forstår jeg heller ikke. Der er sådan en sædekant og sådan noget. Ja. Det er lidt mere Det var luksus. mega sjovt at flyve direkte med hovedet i det der. Ej, det var sjovt, at det går fedt at filme en eller anden, der kommer sådan. Ja, vi skal filme et eller andet, der går galt. Men det der, det ser lidt fæsent ud med en ramme. Den der. Andet honning. Ja. Rigtig fæsent. Jeg synes, det er meget fedt, de har lavet det med sådan noget, hvor der er klipper. Ja. So sexy. Don't stop looking at her. Jeg er bange for at gå på det her lys, så falder man bare ned i sådan et eller andet. Nej, den er også sådan helt gummiagtig, eller hvad man kalder det, plastikker. Ej, jeg kunne godt finde på at gå i derovre og bare gå og soppe fødderne. Ja, det er jo sådan noget soppe. Derovre er der, så bliver det dybt der. Ja. Ej, altså, hvor sejt, så er der sådan noget, jeg laver sådan nogle stråler. Ja. Hvad fanden er det? Nå, det er bare vinden. Nej, det tror jeg ikke. Jeg tror, det er sådan en maskine. Er det? Ja. Ej, Jeg tror lige, jeg går væk på kanten, ikke? Hvis jeg havde det på kamera, det kunne jeg have sjovt. Ja, det går jo sjovt, at du står op på det tørre land. Ja. Jeg gider ikke sådan noget, der er virkelig godt. Fryser bare til is. Ja, det var bare morsomt. Jeg har været hernede i det kolde, eller nej, bare vejr, så kom hjem til Danmark. Og så lige hurtigt skulle udenfor, og så bare sidde fast der. Ej, jeg glæder mig bare ikke til, at vi stiger ud af flyveren og bare kan mærke, hvor koldt det er. Ja, nemlig. Ej, jeg synes, det er fedt nok, at vi ikke skal ned og køre med bus og sådan noget. Ja. Vi går direkte igennem sådan en terminal. Men ja, vi skal tage toget hjem, vi bliver ikke hentet eller noget, så det går sådan. Vi skal køre bil. Så I går bare direkte ud i bilen fra lufthavnen, eller hvad? Ja, men problemet er, at man skal nærmest tage bussen ud til der, hvor bilen holder parkeret, fordi at, det er så langt væk. Ja, okay. Jesus. Ja. Det der er bare over det hele det der 2010 til 2000. Ja, vil jeg se der? Det ligner et fodaftryk, godt ikke? Det er det. Ej, det er gået galt, når de skulle lave den der. Det tror jeg også. Ej, hvor kikset. Se. Så lækkert, at de skal rette noget i. Det er sådan lidt lækkert. Det er godt. Mums. Mums, siger mor. Det er også meget flot her. Altså, er poolen ikke også rimelig meget større? Det tror Jo, jeg. det er den. Den er helt dernede Ja. til. Er det sådan noget? Ej, hvor nice. Jeg kan godt se det i dagslys. Jeg så du ikke vælter. Må du ikke skubbe, vel? Ej, det gør jeg ikke. Man kan overhovedet ikke se Det er det. også dejligt varmt. Er det? Det er helt sikkert sådan noget. Men jeg synes, det er andet det første. Stop the music. The game's over. You will now have to challenge time and open the gates to a new era. And allow unstoppable rings and never-ending beats.